Når man læser en PDF, så er det en rigtig god idé at tage nogle noter og highlighte tekst og så videre. Her viser jeg, hvordan I kan gøre det i Preview. Preview har en funktion, så I kan trykke på det, der hedder note op i topbaren, og så kan I trykke på forskellige funktioner nede i bunden. Her har jeg trykket på den, der hedder Highlight. Og jeg understreger nogle ting i begyndelsen af Holbergs tekst, og så vil jeg ned og finde nogle af de ord, som jeg nu leder efter, fordi det er nemlig princippet for den måde Holberg bygger sin tekst op på. Her er det ordet nyttig, og jeg finder så det sidste ord, nemlig skadelig. Og så har jeg opdaget, at Holberg altså inddeler sin tekst efter det princip, han indleder med. Og så kan det måske være meget godt at skrive nogle overvejelser om det. Så kan jeg trykke på noteværktøjet nede i bunden, og så går jeg op i begyndelsen af teksten for at sætte en note der og skrive noget om, hvad det nu er for noget, Holberg foretager sig i den her tekst. Det er jo sådan, at når man engang skal til eksamen, så er det faktisk rigtig rart, at der står noget, at man faktisk har tænkt noget om den tekst, man har læst, sådan at man ikke behøver at starte helt forfra, når man skal til at læse til eksamen. Og måske oven i købet er der kommet nogle guldkorn i løbet af undervisningen, som man også kan skrive ind i løbet af timen. Så har man et rigtig godt udgangspunkt for at klare sig bedre og for faktisk at lære noget. Og det er jo trods alt meningen med at gå i gymnasiet.